Ja. Men som sagt, så er jeg chef jordemoder i både Herning og Holstebro, altså på de to sygehus, der er derude. Og sådan lige for at præcisere det, så er det jo kun Holstebro Kommune, der har familie med hjerte indtil videre. Jeg tiltrådte for 2 år siden, og i de 2 år, der har vi været igennem en voldsom organisationsforandring i mit regi. Og når jeg fortæller det, så er det fordi, det er en del af historien. Fordi jeg hører så tit, jamen vi har gang i så meget hjemme hos os selv og sådan noget, så vi kan ikke tage os af andre. Vi indførte en omlægning af hele jordmor- og svangeromsorgen ved at lave kendt jordmorordninger til alle førstegangsfødende. Og for jer, der ikke ved, hvad kendt jordmorordninger er, så betyder det, at alle vores gravide, de tilknyttes fra starten af graviditeten til et team af jordmødre. Det team bestod af 2 til 4 jordmødre, som sørgede for at have alle graviditetskontrollerne. De havde fødselsforberedelsen. De var sikre på, at det var en af de 3, 2, 3, 4, der var der, når de skulle føde. Og det var også dem, der tog barselsbesøget efter fødselen. De var konstant til rådighed. Der var altid en af dem, der havde vagt, og den, der havde vagt, havde en åben vagttelefon, eller har en åben vagttelefon. Det betyder, at man kan få fat på det team, man nu er tilknyttet til, hele graviditeten og hele ugen, indtil sundhedsplejersken tager over. Den omlægning har vi lavet inden for de her 2 år, og det er jo helt fantastisk for familierne. Det tror jeg ikke, vi kan være uenige om, ret mange af os. Fordi det giver simpelthen en sammenhæng for den, og det giver en fornemmelse af, at de ved, hvor de hører til fra starten af. Og så kunne man jo sige, men hvorfor så ikke stoppe der? Og nu har vi jo lige lavet det her om, og så være i det, og så passe min egen lille silo, og så passer sundhedsplejerskerne deres. Og lidt som vi har snakket om, det er jo fordi, at 2 og 2, det kan give 5 en gang imellem. Og det er sjovt, når det giver 4 på en eller anden måde. Og det er faktisk det, vi oplever. Når jeg kigger tilbage, så hvis nogen havde spurgt mig for 2 år siden, hvordan er samarbejdet med sundhedsplejerskerne i Holstebro Kommune, så vil jeg sige, det er godt. Og det mente jeg. Fordi vi mødtes 2 gange om året. Og det var sådan en høfligt orientering af hinanden. Det var, vi har gang i det her, og de lyttede, og vi lyttede til, hvad havde de gang i. Og så havde vi nogle gange nogle cases, hvor at, vi åbenbart gik på tværs af hinanden, og det ikke gik særlig godt. Og så drøftede vi det problem, og så var det det. Ingen sådan konflikter, det havde vi ikke. Men jeg kunne se, at det, jeg kan se i dag, vil jeg sige, det kunne jeg ikke helt dengang. Men jeg kan se, at det, vi gør i dag, er noget andet. Og det, tænker jeg, er vigtigt at få med sig. Det, jeg kan se, det er, at lidt som nogen også nævnte, benspænd eller hvad det er, vi har masser af barriere. Og en af de største barriere, tænker jeg, det er de fagpolitiske barriere. Og det bliver vi nødt til at snakke om. Fordi nu havde vi, det ved vi alle sammen, en diskussion her for et års tid siden omkring nye anbefalinger, og hvem der skulle gøre hvad osv. Og vi kan vælge at sige, at de diskussioner, jamen det er med til at begrænse os, fordi vi skal fandme holde på vores, fordi de andre de er kun ude på at tage fra os. Den holdning kan vi møde hinanden med. Men hvis vi gør det, altså hvis ikke vi tør sætte os selv i spil, og hvis ikke vi tør tro på, at det er ikke det, der er målet, mål, det er faktisk at få skabt nogle gode forløb for de familier. Hvis ikke vi tør det, så flytter vi heller ingenting. Så bliver det ved, så bliver vi med at sidde hver vores lejr og vogte på hinanden, og vi får aldrig nogensinde skabt sammenhæng. Og jeg tænker, det er lige så godt i mine rækker, i regionens rækker, at vi skal udfordres, og det er også i kommunernes. Vi er simpelthen nødt til, og jeg tror, at man er nødt til at snakke om det her. Vi havde diskussionen. Da alt det her kom med kommunerne, og jeg læste høringssvaret for Holstebro, jeg blev rasende. For der stod, jamen, så kunne de jo, nu er de jo med familie med hjerte, så nu kunne de jo overtage det hele. Så tog jeg op til Pernille og sagde, hvad er det her? Så siger hun, det er ikke det, jeg mener. Og vi fik snakket om det, okay. Og jeg tænker, i dag, vi er vores aller vigtigste samarbejdspartner, det er os. For det er os, det går fra
graviditet, fødsel og over i sundhedsplejen. Vi er hinanden dybt afhængige. Og det tænker jeg egentlig er det allervigtigste budskab. Så det håber jeg også vinder indpas i mine egne rækker, må jeg så sige. Noget af det, der selvfølgelig har været noget af det, der er problematisk, det er det her med, at svangeromsorg og familiedannelse og parforhold, et eller andet sted er det jo noget, vi alle sammen er lidt uddannet i. Altså, psykologerne er rigtig meget uddannet i lige præcis det med parforhold, men når man går på jordemoderskolen, så lærer man også noget om det. Det gør man formodentlig også, når man læser sundhedsplejerske. Og det vil sige, at vi alle sammen synes, vi er jo rigtig vigtige her. Og det er vi også alle sammen. Vi har alle sammen en andel i det her. Men hvis vi bruger den andel til at bekrige hinanden, så flytter vi godt nok ikke ret meget. Så vi er nødt til at finde ud af, hvad er det, der er bedst for de familier, vi er med at gøre. Hvad er bedst, at du gør, og hvad er bedst, jeg gør for familierne? Ikke for, at det er mig, der er vigtig, men for, at vi sammen er vigtige. Noget af det, som jeg ved ikke, om nogen af jer har hørt om det der begreb relationel koordinering. Men for mig der var det en aha-åbner, da jeg læste det af en amerikansk professor, Judy Gettell, der beskriver det her begreb. Og det, hun har hentet, der hvor hun har hentet det fra, det er faktisk fra flyindustrien. Hun har gået ind og lavet en masse undersøgelser af, hvad er det for flyselskaber, der evner at levere fly til tiden. Altså, hvad er det, der karakteriserer de selskaber, der kan det, frem for andre? Og det handlede ikke om normering, og det handlede ikke om penge, om at de brugte flere penge på det ene og det andet. Det handlede om, det var, at de flyselskaber, der kunne flyve til tiden, de evnede at kunne koordinere imellem hinanden. De evnede at se på, at der var et fælles mål, og det var for de flyer afsted til tiden i ordentlig stand. Der var fælles mål, der var fælles viden, og så var der gensidig respekt imellem de forskellige faggrupper. Det var sådan nogle ting, som når ham, der sad ved transportbåndet, han vidste, at ham, der kommer bagefter, det er nemmere for ham, når kufferterne ligger ned, end når de står op. Det vidste han, og derfor så ville han gerne gøre det godt for den næste. Og det fænomen, det tænker jeg, det er lige præcis rammen på, hvad det er, vi skal, hvis vi skal lykkes med at flytte noget for de her familier. Som jeg sagde før, så hvis jeg skulle være blevet spurgt for 2 år siden, så havde jeg nok svaret, at det gør vi også, fordi vi har et godt samarbejde. Men det, jeg kan se, det er, at der, hvor samarbejdet flytter sig, det er rigtig meget i den proces, man er i gang med. Det er, når man sidder til projektledermøderne og diskuterer det på lederplan, og det er i selve undervisningsgangene, når man underviser 2 og 2 sammen. Det er der. Det er der, vi begynder at lære hinanden at kende. Og det er der, vi begynder at diskutere, hvad er egentlig målet? Og det er der, vi får snakket om, jamen, hvad er fælles viden om det her? Der var en sundhedsplejerske, der egentlig udtrykte det meget godt. Det var, at hun sagde, jamen, vi har pludselig fået sådan en lyst til at gøre det godt for hinanden. Og så siger hun, det er faktisk gået op for mig. Og det lyder skørt, sagde hun så, for jeg burde have vidst det før. Men det er pludselig gået op for mig, at det jordmøderne gør i graviditeten omkring fødslen, det profilerer vi jo af sidenhen. Og ja, det er, altså det er logisk for os alle sammen. Men på en eller anden måde, så det, at vi sidder og diskuterer, hvad er det, hvordan gør vi det her, og hvordan er det, vi får, hvad betyder det at have et godt fødselsforløb, hvad betyder det for ammeforløbet sidenhen, hvad betyder det næste lind, og hvad betyder det næste led, det gør, at vi pludselig kan se, jamen hvis jeg nu gør det her, så spiller jeg sundhedsplejen gode på den måde, det bliver meget nemmere for dem at komme ud i den familie, hvis jeg gør sådan. Så den tanke, at det er egentlig det, vi er her for, det er for at spille næste led rigtig gode. Så noget af det, I snakkede om her i formiddags, det var det her med, jamen, vi har jo i forvejen et rigtig godt tilbud hos os, så derfor kan det ikke lige passes ind med det her familieværksætter lige nu. Og der må jeg sige, altså, det vil jeg gerne have lov at udfordre, hvis jeg kunne få lov til det, fordi altså, det kunne vi i hvert fald have hævet med høj røst op hos os.
Fordi for det første, så har vi lavet kendt jordemoderordning. Og det må man sige, det skabte en logistisk sudoku at få det til at hænge sammen med familie med hjerte. Det var der slet ingen tvivl om. Og det gjorde det, fordi hvis man har et kendt jordmorforløb, så er det at kende det team, man skal føde med, jo ret afgørende. Og derfor var det nødt til at være det kendte jordmorteam, der havde fødselsforberedelsen med deres hold. Ellers gav det ligesom ikke nogen mening, for så lærte de dem jo ikke at kende. Det betød, at det lille hold af team, det blev nødt til, hvis jeg havde team tirsdag for eksempel i Holstebro, og de har fødselsforberedelse med de her 10 par, som er de 10 par, de har i deres kendte ordning, jamen så skulle hele resten af familie med hjerte passe ind efter det. Altså, det gjorde jo, at det, så blev det et tirsdagshold, og så skulle det køre og starte, når det der team tirsdag startede noget op. Og det er jo... Ej, det var en udfordring. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Men det vi gjorde, det var, at så prøvede vi at sige, jamen, hvor vigtigt er det egentlig for familierne, det her? Og så kunne vi godt se, jamen, vi skal ikke begynde at sige til dem, I skal ikke gå i kendt jordemoderordning, for de er jo skide godt. Så det skal vi ikke. Så vi bliver nødt til at løse det andet. Vi bliver nødt til at løse logistikken. Og det har vi gjort, men det har godt nok, det har krævet den stakkels sundhedsplejerske, der sad med det, nogle gange ved at rive hårdt ud af hovedet på sig selv. Men vi var enige om i projektgruppen, når vi sad der, det her, det skal vi nok få løst. Fordi det er bedst for familierne at have et gennemgående jordmorforløb hele vejen igennem. Det kunne vi alle sammen se. Så får vi det andet til at passe sammen. Og jeg har det sådan lidt, at jeg tænker, den dag vi lader sådan nogle logistikudfordringer gøre, at vi opgiver det, der er vores kerneopgave, at få nogle gode familier igennem, så har vi tabt et eller andet. Og det må vi simpelthen ikke. Vi må ikke give op på den front. Der bliver vi nødt til at udfordre os selv og hinanden og sige, det her, det skal vi løse. Så lavede vi det mest jordmøderen, der har lavet ravin, vil jeg sige. Fordi så arbejdede vi med at få lavet vores 16 mødegange, og vi havde brugt jo meget tid på det. Hver enkelt faggruppe havde været ind over det mødegang, hvor de var mest på at få lavet en plan for hver enkelt mødegang, hvad skulle den indeholde. Da vi så næsten stort set var færdige med det, så fandt vi i Region Midtjylland på, at politikerne ville gerne bevilge penge til, at alle førstegangsfødende i Region Midtjylland skulle have et fælles, ensartet fødselsforberedelseskoncept. Og de ville gerne bevilge penge til, at det skulle løbe over 8 timer, og fædrene skulle være med. Det var jo fantastisk. Og jeg sad i fødeplanudvalget og tænkte, jamen det her, det er jo en landvinding for familierne. Og så sad jeg med det ene ben og tænkte, og så tænkte mit andet ben, åh, hvad gør vi med familie med hjerte? Hvordan dalen løser vi det? Så vender jeg tilbage til familie med hjerte og siger, vi har fået en udfordring. Og så sank de lidt ned under bordet. Og så sagde vi, vi har fået for sådan et fælles fødselsforberedelsesprojekt. Hvordan dalen gør vi det? Vi er jo nødt til på en eller anden måde at koble det sammen med vores familie med hjerte. Og det vi gjorde, det var, jamen så tog vi den projektsygeplejerske, som har siddet og arbejdet med mødegangene i familie med hjerte, den projektjordmor, der har været med til at planlægge det enkelte mødegang, de to personer, dem satte vi ind i arbejdsgruppen, der skulle arbejde med fødselsforberedelsen i regionen. Det vil sige, at vi fik sat vores præg på, og vi fik taget de gode tanker, vi synes, vi havde med der, ind i det arbejde omkring fødselsforberedelsen. Og det vil sige, jeg tror ikke, der er nogen af os, der er i tvivl, hverken sundhedsplejerskerne eller jordmøderne, der er i tvivl om, at det produkt, vi har fået skabt nu, det er betydeligt bedre, end det, vi selv har fundet på i familie med hjerte. Sådan er det. Det er virkelig blevet løftet. Det er et hammergodt projekt, og det passer fuldstændig ind i familie med hjerte nu, for det har vi fået det til. Vi har simpelthen valgt at sige, at det er en integreret del af familie med hjerte, men det kører ligesom det kører i Viborg eller i Randers. Det er det samme. Lige præcis de 4 mødegange. Men vi har bare påvirket de 4 mødegange til os at omhandle noget af det, vi synes var vigtigt, når vi havde familie med hjerte.
Noget af det, vi har arbejdet meget med i Familie med Hjerte, det er det her med fædrenes inddragelse og medinddragelse. Og det er blevet meget centralt i den måde, vi laver fødselsforberedelse i Region Midt. Så man kan finde mange veje til at påvirke. Og den her, den har i hvert fald været med til at løfte. Men jeg har hørt det tit, det her med, at vi har et godt tilbud hos os, så det passer ikke lige ind. Og det tror jeg, man skal være lidt mere nysgerrig på. Men det kan godt være, at det godt kunne passe ind. Sæt det nu kun, helt uden besvær. Så vinder man noget andet. Det har ikke kun, det har også været, fordi man kan sige, at det er så kun os, der kommer og finder på noget nyt, og så skal resten indrette sig. Men det er også den anden vej nogle gange. Altså vi har haft en udfordring, hvor omkring rekruttering, det snakker vi om lidt, men der har vi haft en udfordring, at vi havde fødende, der boede i Holstebro Kommune, som af faglige årsager skulle føde i Herning, som er en specialafdeling. Der startede vi egentlig med at sige, så skal de gå med, i kendt jordmordning i Herning. Og det gjorde vi, fordi vi tænkte, jamen, så følger de jo de jordmøder hele vejen igennem. Men det vi kunne se, det var, at det påvirkede faktisk den rekrutteringsgrad, der var i Holstebro. Fordi de jordmøder ikke er ond vilje, men de var bare ikke en del af projektet, dem der sad i Herning. Så de glemte, altså, og det var ikke virkelig ikke, fordi de ikke ville, men de glemte det simpelthen. Så jeg kunne bare se, at rekrutteringen fra dem fra Herning, den var rigtig lav i forhold til, der var måske på 50%, hvor i Holstebro er den tæt på 90. Så når man ikke er en del af et projekt, så henviser man ikke med samme entusiasme. Det handlede ikke noget. Jeg sendte masser af mails ud, de sagde, at vi skal nok huske det. Men de glemte det igen, fordi det var ikke deres liv. Og der ændrede vi simpelthen på proceduren og sagde, okay, hvad er egentlig vigtigst for familierne? Så nu har vi ændret på vores procedurer, sådan, så vi faktisk tænker, at familierne bliver i Holstebro, for det er der, de skal skabe netværket. Og det er der, de går til jordmor. Så får de ikke en jordmor til fødslen, de kender. Det er så det. Take. Altså, der må man nogle gange vælge. Og der har vi så valgt at sige, vi tror i det her tilfælde på, at der må det være Familie med Hjerte, der skal være omdrejningspunktet. Ja, men det er jo, altså, det er jo en helt anden proces at være andengangsfødende, end at være førstegangsfødende. Det er første gang, det hele er nyt. Det er første gang, man skal prøve at finde ud af at være et par og en familie samtidig. Det har de trods alt den erfaring med sig. De har prøvet at føde før, rigtig mange af dem. Så deres ståsted er et helt andet. Man ved, hvis man går igennem første forløb som førstegangsfødende, får en normal og god fødsel, så ved vi, at 96% de føder normalt anden gang. Det vil sige, en god, altså hvis man skal lave en prioritering, økonomisk eller ressourcefordeling, så er det altså de førstegangsfødende, man skal satse på. Fordi hvis man får sendt dem igennem, så bliver det win-win, så får vi nogle gode fødsler og nogle gode familier efterfølgende anden gang. Så derfor giver det mening at satse på de førstegangsfødende. Det er samme argument, vi har brugt i forhold til kendt jordmordning. Altså, hvem er det, der skal have det? Jamen, det skal primært være de førstegangsfødende, fordi vi ved, hvis vi får et par, der kommer trygt igennem og føler, det her, det kan jeg. Jeg var god til at føde, det her, det gik godt, og jeg satte mit eget præg på det. Og hvis den familie går ud den anden ende sådan, så er der 96% af dem, der føder godt næste gang. Og så kan det godt være, at de ikke får kendt jordmordning, og så kan det godt være, at de ikke får Familie med Hjerte, men så kan de selv. Og det er jo dybest set den holdning, der ligger helt bag det hele, det er, at vi skal have skabt nogle familier, der kan selv. Vi har ikke råd til i sundhedsvæsenet at tage med dem hjem og passe deres børn og gå i seng med deres mand, eller hvad vi ellers skal, der mangler i parforholdene rundt omkring. Det kunne ellers være en god service, ja, ja. Men vi ved jo også godt, altså hvis man har undervist i fødselsforberedelse i tidligere tider, gamle dage, så ved man også godt, at når man har sådan et hold med blandede første- og fleregangsfødende, så bliver det meget nemt, de fleregangsfødende, der sætter dagsordenen. Og det gør det, og det er meget bekvemmeligt for underviseren, fordi at de spørger meget, og de ved, hvad de snakker om osv., men det er jo dybest set ikke det, der er opgaven. Opgaven er lige præcis dem, der ikke ved, hvad de skal spørge om, og dem, der sidder og er enormt usikre, at få dem på banen. Og det synes jeg lidt, der skete i gamle dage, på trods af vores bestræbelser, at vi egentlig satte fokus på dem, der havde ressourcerne i forvejen. Så har vi faktisk lavet om i jordmorregi på baggrund af erfaringerne i Familie med Hjerte, og det har vi, fordi vi havde tidligere, der havde vi sådan, at et af vores kendte jordmorteams i Holstebro, de havde alle de sårbare. Men det betød, at når de havde de Familie med Hjerte-gange, der var,
så skete der jo en ophobning af sårbare familier i de teams, og det var på bekostning af nogle andre. Så vi har faktisk i dag nu valgt at sprede vores sårbare gravide ud på de teams, der nu er, så de bliver fordelt jævnt. De vil gerne komme, de sårbare, men de vil ikke komme, hvis det er de eneste, der er sårbare. Så bare der sidder to unge, så er det fint med det. Og selvfølgelig er der nogle grupper, hvor man tænker, de kommer aldrig nogensinde til at få en masse med hinanden at gøre. Nå. Men man er vel også nødt til at tænke på, hvis man har en gruppe med 10 mennesker, så er det jo ikke 10, der nødvendigvis har kemi til at få en mødergruppe, indtil de har børn, der er 18 år. Så deler de sig måske, så de er to mødergrupper, der mødes, eller to netværksgrupper, eller hvad de gør. Jeg har så også hørt nogen, der bruger hinanden på den måde, at nogle af de unge for eksempel, der er der faktisk nogle af de ældre, der siger, at de kan jo godt noget andet end det, vi kan. Fordi vi tænker så meget over tingene. De er lidt mere umiddelbare, det kan jeg også lære noget af. Så de rigtig gode teams, der er, det er nogle af dem, hvor de bruger hinanden på tværs af sårbarhed og ressourcestærke. Men vi har da også nogle gange imellem, hvor vi tænker, det er svært. Det er der. Vi snakker meget om det her med, at det er rigtig vigtigt, at man kommer alle mødegangene. Fordi det er jo noget, der er med til at danne netværket. Men jeg vil sige, vi diskuterer stadigvæk, hvordan er det, man skaber netværk. Jeg snakkede med en, som var kritisk over for os i forhold til, jamen, I skal altså styre det noget mere. I skal styre det ved at sige, at dem, der føder først, de første fem, de kan mødes, og de andre fem kan mødes. For ellers bliver det ligesom i skolen, at der er ikke nogen, der vil have mig. Og hun var en af dem, der ikke var nogen, der ville have. Og opdagede pludselig, at resten af hendes team, eller hendes hold, de mødtes uden hende. Og sådan noget sker jo. Og hendes appel til os var, at det skal vi styre noget mere. Det ved jeg ikke, om vi skal, altså, men vi skal diskutere det i hvert fald, om hvad er den bedste model. Så tænker jeg et eksempel, jeg egentlig synes var meget rammende for nogle af vores udfordringer. Da vi lavede det her nye fødselsforberedelseskoncept, så er det en del af det fødselsforberedelseskoncept, at jordmøderne skulle snakke med dem, når de snakker om fødselen, skulle snakke parforhold. Det vender vi så tilbage i Familie med Hjerte og snakker om det. Og når man er psykolog og har speciale i det her, så er det jo at træde ind på et ene mærke. Det kunne jeg godt se. Og jeg melder mig, altså jeg ved, som jordmor ved man noget om det, som sundhedsplejerske ved man noget om det, men det er deres kerneområde. Det bliver vi nødt til at sige, ja, det er det. Så satte vi os simpelthen ned i stedet for og sagde, jamen, hvad er egentlig bedst for familierne? Og så var der faktisk et forskningsprojekt af Thea Trinsgaard, hende kender nogle af jer formodentlig, som sagde, at jamen, man kan ikke lave ret meget forebyggelse omkring parforhold i graviditeten. Det kan man ikke, fordi parret de lever simpelthen på en lysrød sky, så de kan ikke tage det ind. Man kan godt snakke om det, men man kan kun så frø. Man kan simpelthen ikke, man behøver ikke at bruge en hel masse krudt i graviditeten på det. Fordi det er, når de står i det, når barnet har grædt den ene nat efter den anden, man er død, hammerne er træt, manden er sur, fordi han ikke har fået hans sex, eller hvad det er, han skal. Man er uenig omkring roller, man er mest opslut af barn osv. Det er der, at der er brug for indsatsen. Så vi flyttede simpelthen den mødegang, psykologerne havde i graviditeten. Den flyttede vi til efter, hvor vi tænkte, der er den meget mere relevant. Og så blev vi enige om, at jordmøderne skulle så frøet. Og bare vi vidste, hvad der så voksede op af det frø, så kunne familiepsykologerne høste det senere hen. Så sådan har vi brugt at kigge på, jamen, hvornår er det egentlig bedst, at vi gør hvad? For jeg var ikke i tvivl om, det er dem, der skal have de mødegange, der handler om det, for det var de bedre til, end vi var. Men det gav bare ingen mening at lave det i graviditeten, hvor man ikke kan flytte noget alligevel rent forebyggelsesmæssigt. Så noget af det, som jeg tænker også er rigtig vigtigt, det er det her med, at hvis man vil have et fælles mindset om, hvordan er det, vi agerer som fagpersoner. Hvis vi tror på, at familierne kan selv, og hvis vi tror på, at det handler om at udnytte deres ressourcer, så er vi nødt til at tro på det alle sammen. Og jeg tror, vi i hvert fald i sundhedsvæsenet eller på sygehusene har haft for lidt fokus på det. Der tror jeg faktisk, at sundhedsplejerskerne er noget bedre, fordi man kommer ud hjem og måske lidt bedre kan bruge familiens ressourcer. Men vi er nødt til at arbejde ud fra et fælles mindset. Og jeg tænker,
sådan en tankebaggrund, det er, når man sidder og snakker om i projektgruppen omkring, hvordan er det? Hvad er det, vi tænker omkring det? Hvordan er det, vi skal undervise? Hvordan er det? Hvad tror vi på? Jamen, det kan jeg jo godt selv. Det er der, at vi flytter vores mindset som ledere, som sidder i projektgruppen, og underviserne gør det, når de er sammen i undervisningen.